I dag skal vi tale om spørgsmålet, hvad er retorik? Der er en amerikansk teoretiker ved navn Stanley Fess, som er kommet for skade, kunne man måske sige, at, øh, at udtale, at alting er retorik. Det er ham, vi har her. Alting er retorisk, siger han. Hermed mener han, at vores opfattelse af virkeligheden er afhængig af, hvordan vi benævner den. Den er simpelthen sprogligt bestemt vores virkelighedsopfattelse og sproget hænger meget nøje sammen. Der, er kun, der findes kun forskellige konkurrerende sproglige formuleringer af virkeligheden, som har betydning for, hvordan vi opfatter den. Nu skal man nok være varsom med så altomfattende udsagn som, at alting er et eller andet, at alting er retorisk, eller som man sagde i 1970'erne, alting er politisk. Hvis man får en ud suppe ned over hovedet, ja, så vil alting sikkert se ud som om, at det er suppe. Alt er suppe, vil man så udbryde. Men udsagnet alting er retorisk forklarer jo sådan set heller ikke, hvad retorik er for noget. Se, ordet retorik er oprindeligt øh, udformet af Platon, det er ham, vi har her, ved siden af han levede ca. 428 til 7, eller 27 til ca. 348 47 stykker. Og det er den første overlevede brug af ordet, vi har. Den stammer fra Platons skrifter. Ordet er afledt af et andet græsk ord, nemlig ordet retor, som betyder sådan noget i retning af en offentlig taler. En offentlig taler, ja, det er en person, som i offentlighed udtrykker holdninger med betydning for almenvældet. De fremførte holdninger er altså ikke blot udtryk for private interesser, men det er holdninger, der har konsekvens for os alle sammen, angår os alle sammen. Hvis jeg i offentlighed giver udtryk for, at skatterne bør hæves i almenvældets interesse, så står jeg frem i offentligheden som en racer, der giver udtryk for en politisk holdning. for at kunne udtrykke en holdning på en så overbevisende måde, at den vinder tilslutning hos tilhørende, ja, så kan taleren anvende forskellige virkemidler. Man kan belægge sine ord på forskellige vis, således at tilhøreren føler sig tilskyndet til at bakke op om de fremførte holdninger. Taleren skal vække tillid og fremstå som troværdig overfor sine tilhørere. Og man skal fremføre sin sag på tilhørendes betingelser, ud fra det tilhørende opfatter som værdifuldt, det de opfatter som ansvarligt, og det de opfatter som fornuftigt. Men taleren skal også forsøge at opnå publikums gunst, publikums velvilje. I hvert fald hvis taleren skal gøre sig håb om med sine ord at motivere sit publikum til at handle i overensstemmelse med de fremførte holdninger. Hvis læger offentligt udtaler, at rygning er særdeles sundhedsskadeligt, at rygning er livstruende, ja, så kan det godt være, at folk er fulde af tillid til lægerne. Læger virker jo også typisk troværdige, og det virker også som en fornuftig anbefaling. Måske endda i overensstemmelse med de fleste folks værdier. Men derfor er det jo ikke sikkert, at hr. Pedersen føler sig tilstrækkeligt motiveret til at holde op med at ryge. Det er så lægens retoriske opgave at motivere Pedersen, at udstrække en velvilje over for Pedersen, vise forståelse for hans situation, og motivere Pedersen på en sådan måde, at han handler i overensstemmelse med anbefalingerne. Pedersens læge må altså komme Pedersen i møde, spørge ind til hans situation. Har Pedersen for eksempel koner og børn? Og i så fald har han ikke lyst til at begunstige et længere liv sammen med dem ved at holde op med at ryge. Så retorik beskæftiger sig altså blandt andet med opøvelsen af denne evne til at motivere beherskelsen af denne evne til at motivere et publikum til at handle i overensstemmelse med holdninger, som bliver fremført som gunstige for almindelighed. I den traditionelle, men i dag næppe dækkende oversættelse af ordet retorik, gengives det gerne med udtryk som talekunst eller veltalenhed. I midlertid dækker ordet retorik et langt videre område, hvor det at tale vel eller udtrykke sig godt ikke er tilstrækkeligt. I antikken tjener retorikken også mange andre formål, end blot det at være velformuleret. Og det skyldes, at det at beherske talen synes at have en disciplinerende indflydelse på andre menneskelige aktiviteter. Først og fremmest måske på øh, erkendelsen. Det at tale har en disciplinerende indflydelse på øh, vores erkendelsesredskab. Det at tale er et redskab, vi bruger til at bestemme verden med, sætte verden på begreb, sætte ord på verden. Så i antikken, der bliver retorik et vigtigt dannelse- og uddannelsesinstrument. Uanset om man stræber mod at blive læge, politiker eller for eksempel herfører, ja, så er retorik et centralt element, i uddannelsen. Hvad angår det sidste, så er der en lille historie. Hvis man stræber mod at blive herfører, at lede en så sådan som Alexander den Store gjorde, stræber mod at herske. Ja, også da var retorik et vigtigt element, og den unge Alexander den Store bliver undervist af Aristoteles. Aristoteles er netop den, der har skrevet det første større sammenhængende værk om retorik i antikken. Og i dag udgør Aristoteles' retorik en hovedreference inden for sit felt. Som bærende element i uddannelse og dannelse kommer retorik gennem romernes senere forvidning til at lægge grunden til den humanistiske tradition, der beskæftiger sig med viden om, hvordan mennesket organiserer sig kulturelt det, vi i dag mest præcist udtrykker som humaniorer eller de humanistiske fag på universitetet. Denne tradition udspringer altså af retorik. På et tidspunkt begynder filosofi at dominere den humanistiske tradition, men i udgangspunktet er den i alt væsentligt retorisk bestemt. Opøvelsen af evnen til at udtrykke sig overbevisende og samtidig etisk ansvarligt bliver grundlæggende i hele den vestlige kulturs udvikling. Og efterhånden begynder man at anvende retorik inden for andre områder end just øh, de traditionelt humanistiske. Og ikke kun inden for teologi og jure, hvor retorik har sin naturlige plads, men for eksempel også inden for naturvidenskab, inden for økonomi og inden for medicin, gør retorik så gældende. Her har vi Holberg og forståelsen af retorik som dannelsesinstrument kender vi på dansk grund udmærket fra ham, ikke mindst fra hans skuespil Erasmus Montanus. I Erasmus Montanus vender Rasmus Berg tilbage til sin landsby efter at have læst i København og blevet så fin på den. Han har nemlig lært at disputere og argumentere i overensstemmelse med den lærte retoriske tradition. Rasmus Berger har endda latiniseret sit navn til Erasmus Montanus. Og vi kender alle sammen den tilsyneladende logiske slutning, hvormed han gør Nille til en sten, fordi hun ligesom en sten jo ikke kan flyve. Holberg synes altså, at parodere de retoriske argumenter, der forpligtede på det moderne verdensbillede, fremsætter absurde påstande om, at jorden er rund, når jo ved, at den er flad. Ja, jorden er så flak, så flak som en pandekage, siger Erasmus, eller bliver Erasmus Montanus tvunget til at sige i skuespillet. Men denne skepsis over for retorik, hvorfra stammer den? Vi hører jo stadigvæk i dag, for eksempel når kommentatorer kritiserer politiske udtalelser, udtryk som det er bare tom retorik, eller det er ren retorik. Retorik må på et eller andet tidspunkt være faldet i unåde. Og til tider bliver retorik sågar opfattet som manipulerende eller som forførende. For at forstå det, skal vi igen tilbage til antikken. Vi skal se på hvorfor og hvordan retorik opstår. I slutningen af det 5. århundrede før vores tidsregning. Der begynder omrejsende lærere at udvikle en forståelse af sammenhængen mellem hvad vi taler om og måden vi taler om det. Disse omrejsende lærere kaldes for sofister, og de underviser unge mænd i forskellige emner, herunder den tekniske brug af sproget, som Platon altså senere betegner som retorik. Ordet sofist er afledt af det græske ord sofia, som betyder vis eller visdom. Og vi kender det også for udtryk som sofistikeret, sofisteri eller sofisme. Betydningsnuancer, der antyder, at vi har noget med noget raffineret, noget avanceret at gøre, noget elegant, men også noget spesfindigt, noget lidt kringlet måske. Så ligesom retorik er blevet et skældsord, er også sofist og sofisteri blevet anvendt som nedsættende udtryk. Det kunne for eksempel være om den type argumentation Erasmus Montanus gør brug af, når han gør moren til en sten. Det her er det rene sofisteri, kunne man sige. Denne nedsættende forståelse af sofismen og af retorikken er i og for sig ufortjent. Det, sofisterne gør opmærksom på, er, at måden, vi taler på, har betydning for, hvad vi forstår ved det omtalte, og dermed også for, om et synspunkt vender tilslutning hos tilhørende. Ifølge denne opfattelse af sproget definerer vi altså også vores verden gennem vores sproglige bestemmelser. For eksempel kan forskellige observanser henvise til de samme mennesker som terrorister og som frihedskæmpere. Fordi vores holdninger ikke er de samme, men tværtimod strides mod hinanden, vil vores forståelse af, hvad der er sandt, også gøre det. Så det er typisk for sofismen, at talemåden har betydning for forståelsen. Vores holdninger strides mod hinanden og er henvist til at strides mod hinanden. Og der findes ingen Absolut sandhed. Sofisme tager altså udgangspunkt i, at i de fleste sammenhænge, hvor vi gør vores holdninger gældende over for hinanden, der er der ingen sandhed. Som bevægelse opstår sofismen i sammenhæng med udviklingen af demokratiske styreformer i Athen og andre græske bystater. Her har vi Akropolis i Athen og øh, den øverste del af hele det kompleks, øh, som er det øh, gamle, øh, den gamle bystat i Athen. På dette tidspunkt, hvor retorikken øh, begynder at opstå, hvor demokratiet udvikles, blandt andet i Athen, der har man faktisk i flere hundrede år gjort brug af en form for retorik, blandt andet i forbindelse med lovprisning af guderne taler for de faldende soldater, eller ved deciderede oplæsningskonkurrencer. Alt det vi måske lidt for enkelt kan kalde for lejlighedstaler. Men i forbindelse med overgangen fra en tyrannisk til en demokratisk styreform, er der flere forhold, der skaber behov for en grundigere indsigt i, hvordan man gør sine holdninger gældende over for hinanden. Et forhold vedrører retspraksisen i det, man ved domstolen i den græske bystat er henvist til at forsvare sig selv. Man har altså ingen forsvarer. Så hvis man bliver anklaget, er det en fordel at beherske den type af retorik, man gør brug af i en retspraksis. Retorik som sådan er også meget præget af den retoriske situation i en retssag, hvor der søges argumenteret og ført bevis for to stridende synspunkter på den samme sag. Et andet forhold har at gøre med selve den politiske beslutningsproces. Retorik bliver simpelthen det væsentligste magtinstrument inden for bystaternes særlige form for direkte demokrati, hvor det er stor vigtighed at kunne fremføre en overbevisende, velformuleret tale. Sofistisk retorik bliver altså et væsentligt element i det, vi i forlængelse af den græske antik kalder et deliberativt demokrati deliberativ betyder sådan noget i retning af forhandlende, rådslående. Et deliberativt demokrati, det vil sige et demokrati, hvor vi ud fra fælles forudsætninger og ud fra en vilje til at indgå kompromiser, forhandler med hinanden med henblik på at nå frem til de mest hensigtsmæssige løsninger på politiske spørgsmål. Platon, da han forsøger at gøre sine filosofiske forestillinger om, hvad sand viden gældende, ja, så vender han sig kritisk mod sofisterne, som dominerede på det her tidspunkt. Han anvender i udgangspunktet ordet retorik kritisk vendt mod sofisternes lærer, og det er som en direkte konsekvens af Platons kritik, at ordet i mange sammenhænge siden er blevet anvendt nedsættende som udtryk for tom tale, ligesom sofisteri er blevet udtryk for spidsfindige argumenter, der bevidst søger at vildlede. Så Platon sætter altså sand viden over for retorik. Platon udvikler imidlertid også det, han betragter som en mere moralsk forpligtet form for retorik, end den han mener altså at jagtage hos sofisterne. Han opfatter ikke øh, retorik som et egentligt fag. Han opfatter det ikke som en kunde eller en færdighed. Derudover opfatter han det som retorikken som en form for retledende instrument, der kan hjælpe sjælen frem til at erkende sandheden, hvis retorikken anvendes korrekt. Og det gør den inden for rammerne af det, Platon kalder dialektik. Dialektik er en form for dialogisk tale af spørgsmål og svar, hvor sproget anvendes ifølge Platon i sandhedens tjeneste i modsætning til sofisternes retoriske teknik som han ser som en bestræbelse på med alle til rådighed stående, stående midler at sejre i enhver argumentation uanset om man har ret eller ej. I tråd med Platon vender også Aristoteles som er Platons elev også han vender sig mod det han opfatter som ulogisk i sofisternes resonemanger. Han udvikler derfor en retorik, der søger at forene Platons krav om sand viden med sofisternes indsigt i effektiv talekunst. I sin retorik, det er den, vi har et billede af her i den danske oversættelse, præsenterer Aristoteles en systematisk metode til at udvikle og fremføre beviser ved hjælp af overbevisende argumenter i det, at Aristoteles forstår retorik som et egentligt fag, en kunde i sin egen ret, i modsætning til Platon, hvor det for Aristoteles drejer sig om at argumentere i de spørgsmål, hvor der ikke gives nogen endegyldig sandhed. Når der gives en endegyldig sandhed, er der ikke brug for retorik. Når der ikke gives nogen endegyldig sandhed, ja, så er der kun sandsynligheder, og der er det, at vi får brug for retorik til at... Øh argumentere for, hvad der virker mest sandsynligt som den bedste løsning i den givende situation. Og på den baggrund bliver retorik et fag om det, vi kan blive enige om, et fag rettet mod bevisførsel og mod at udfinde de mest overbevisende momenter i en sag. Nyere retorisk forskning har gjort meget for at nuancere eftertidens negative syn på sofismen. Det er blandt andet blevet påpeget, at sofisternes bestræbelse på at undervise i dyd og dannelse udgør en væsentlig funktion i opbygningen af de øh, demokratier, der udvikles i, i de græske bystater. Så hvor kritikere tidligere har været tilbøjelige til at udlægge sofisternes verdenssyn og omgang med viden som relativistisk, ja, der vil mange i dag være mere tilbøjelige til at betragte sofismen i overensstemmelse med moderne teorier. Moderne forestillinger om menneskers syn på verden og deres viden om verden, som i og for sig sociale konstruktioner. Som moderne undervisningsfag har retorik både en praktisk og en teoretisk side. Som praktisk handler retorik om at kommunikere strategisk og at lære at udtrykke sig effektivt og hensigtsmæssigt. Man fokuserer blandt andet, som der står her, på argumentation, på appellformer, på opbygningen af teksten eller talen, på sproget, stilen og måden, man fremfører den på. Som videnskabelig teori har moderne øh, øh, retorik med især det at reflektere over betingelserne for samfundsdebat at gøre, og at det at foretage en kritisk og normativ vurdering heraf. Retorik forstået som deliberation, rådslagning om praktiske spørgsmål i det offentlige liv, er centralt også for moderne demokratier. Dette demokratiske grundprincip bygger på forestillingen om, at man træffer bedre beslutninger ud fra en rådslagning om sagen, hvor man vejer for og imod og hvor man lytter til alle synspunkter og argumenter. Rådslagningen søger ikke at finde frem til en sandhed, men at nå til en afklaring af en sag og en enighed om en beslutning. Det retoriske mål for rådslagning er at blive enige, enige om de holdninger og opfattelser, der i fællesskab vurderes at være de mest hensigtsmæssige i situationen. Og hvis enighed ikke er mulig, og man må afgøre sagen pragmatisk eller ved afstemning, ja, så anser man det alligevel for et bedre beslutningsgrundlag at have drøftet synspunkterne først. Så som konklusion på vores indledende spørgsmål om, hvad retorik er, så kan man altså se, at retorik dækker et meget bredt område. Ligesom politikere anvender retorik i diskussioner af deres synspunkter, kan vi andre også gøre brug af retorik i alle situationer, både i praksis, når vi diskuterer vores egne holdninger og hinandens holdninger, men ikke mindst, når vi forholder os kritiske vurderende til den måde, hvorpå for eksempel politikere fremfører deres synspunkter.